Så er det i dag den 23. januar 2013. Og som I kan se, så synes jeg da lige, at dragen den skulle lige varmes igennem en gang. Og lige startes op. Så det hele det ligesom bliver smurt og rørt og så videre. Det ikke bare står og gror totalt sammen. Desværre kan jeg ikke rigtig gå ud og køre ind og bremse lidt med den og sådan noget, for jeg har lige lavet bremser på nye bremseskiver foran. Så der må jeg sgu nok lige vente til det der sne det kommer væk. Men den fik lige noget starthjælp. Ikke fordi jeg tror godt den kunne have startet uden, men for en god ordens skyld, sikkerheds skyld, puttede jeg lige noget startbatteri på og fik den i gang uden problemer. Og den står jo bare og venter nu, til det bliver sommer, og den skal ud og køre race. Fuck, det bliver godt. Men ellers så er den jo perfekt efterhånden. Både det ene og det andet, må man sige. Snart ikke meget at komme efter. Skal gøre. Det er kun lidt på kølingfronten. Vi har jo fået det der lækre luftindtag der. Så puttet dejligt koldt luft lige ind til luftfilteret. Og så, som I kan se, så nede i fronten, i positionslygterne, har jeg lavet det her ekstra luftindtag ind til motoren. Så det kan vi jo lige prøve at kigge lidt på. Jeg er lige åben her. Åben den. Skal den lige stå og blive lidt gennemvarm. Ja. Det er jo dernede, det sker. Dernede, det snurrer. Rundt og rundt. Og luftfilteret sidder jo der. Så der kommer sgu masser af dejlig luft ind. Jeg ved ikke, om I kan lige fornemme de luftindtag, jeg har kørt. De kører ind der og går ned. Der bliver luft ind til køleren. Så jeg håber det giver lidt. Måske laver lidt om på det. Hvem ved? Over and out. Roger that.